Hej, mit navn er Maria, og jeg er indehaver af Visions. Jeg vil kort fortælle, hvad vores Express signaturfarve den indebærer. Du kan få alle former for farveteknikker, baby lights, balayage med mere, men du skal forvente, at meget af din egen farve kommer til at spille imellem. Vi har 30 pakker at gøre godt med, og vi kan egentlig sammen finde ud af, hvor det giver bedst mening for dig at placere de her pakker. Nogle kan godt lide at se super lys ud i det hår, man ligesom kan se, men vil selvfølgelig være mørkere ind under håret. Andre kan godt lide, at det bliver lagt sådan lidt rundt omkring, og man dermed har meget af sin egen farve imellem. Så vi kan selvfølgelig skræddersy det, så det passer til dig, men det er de her 30 pakker, vi har at gøre godt med. Der tilbydes ikke reklamation på farven, hvis du synes, der er kommet for lidt farve i. Så er det ligesom en form for erfaring i, at du altså skal op i vores signaturfarve næste gang. Prisen er fast, og den inkluderer både toningsfarve og smartbåndbeskyttelse samt Metal DX. Der kan dog komme et lille gebyr i forbindelse med toning, hvis du har et meget langt og kraftigt hår. Vi glæder os til at se dig i salonen og sammen få skabt det farveønske, som du drømmer om. Hej hej!